På Taastrup Hovedgade ligger en spændende villa, der er inddelt i 2 villalejligheder. Dem, der har brug for meget plads, vil flytte ind med flere generationer, eller blot har et ønske om udlejning, får her en spændende mulighed for at få det hele til at ske. Naturligvis er der køkken i begge enheder, men når det kommer til opholdsrum, er der virkelig meget på menukortet. Stueplanslejlighed har nemlig hele 3 sammenhængende stuemiljøer, med blandt andet slidebensgulve og et buet vinduesparti. Mens den øverste boligs stue har udgang til altan. Værelserne fordeler sig således, at den første lejlighed i stueplan har 1, og på første salen findes hele 3 styks. Derudover er der badeværelser til begge enheder. Mens der findes bryggers og gode disponible rum i stuelejligheden. Dertil hører gangmiljøer til at få det hele til at hænge sammen. Den klassiske villa står med en grøn have og et stort potentiale. Masser af terrasser og carport, udhuse og charme. Ses vi?